ønsker du dig til din fødselsdag? Åh, jeg ved snart ikke. Jeg kunne godt bruge noget ny musik. Noget bestemt? Nej, det skal bare ikke være jazz. Og skal det helst være noget dansk? Nej, det er lige meget. Bliver vi egentlig mange? Nej, bare en 7-8 stykker. Det er også tit det mest hyggelige.